Jeg kan ikke forstå ham, men. Mathias, sørg nu for at lande på det andet øje. Ja, det kan falde. Er det ikke træls at have de der hjerner af ryggen? Ja, nu skal han passe på, han ikke bare. Nu får hun snart en kondom lige. Ej, jeg tager lige nogle billeder af den. Film for helvede. Jeg har lov, at jeg har nogen nat, jeg tager en masse billeder. Ej, det er klamt. Det skal være på ydersiden, tror jeg. Op i den gule skorsten. Ja, han vælger selv. Pas nu lige på, du skal lige have de der snoren på den anden side, så. Det ved jeg godt. Jeg ikke tabt den nu, ja. Og lige have årslevet med fine mave. Ja, hvis du lige kan få den ud over der, og så bare binde den i den der bagved der, det vil være fint. Prøv at være, vi filmer bare, det må I nemme. Helt oppe i toppen, Mathias. Hvor kæft, det er klamt, de der. Jels. Forbandet mor og sæk. Har vi tippet den ud over? Du er egentlig til at klare dig, Mathias. Ja, det er du fandme god til. Lidt længere. Kæft, jeg glæder mig til at se, hvordan fanden de får den ned. Lidt længere med den anden. Nå, det er fint. Det er fandme bare vildt. Ja, det er bare i hånden. Hvor høj vil han op? Jamen, der er det fint. Du skal lige vende hende op. Vende hende op. Nej, det går hun til. Det er fint. Det er sgu fint, det der. Ja, bare der. Bare vind for sæk. Vind hende. Åh, oh, hold kæft, bare. Ej, det er sgu da alt for langt. Han skal længere op. Så holder vi den længere op. Skynd dig lige at komme op og hjælp. Du kan ikke hejse den længere op. Når nej, den skal ikke længere op, Mathias. Den holder ikke noget fint. Der er ikke nogen, der kan nå den. Der er ingen, der er så høj. De skal have fat i teleskopet, læser lige meget ved. Thomas, det er den mærkeligste idé, du har fået i de tre uger her. Det er da pissegodt.